Lækkert! Let's go, gutter! Blip. Dumb it game! Var vi gode? Var vi gode? Det der, det bliver YouTube game. Er der ikke nogen helt high? Jo, der er masser af helt high. Vi skal blive ved med at komme op af. Husk at skifte mellem jeres match. Ja. Kom ind, jeg kommer over mod jer. Drop ting. Lækkert at se. Godt at se. Jeg bygger lidt op af her. Jeg bliver bare ved med at bygge op af her. Kom op af mod mig. Jeg har smidt en guldfisk herinde, hvis han ikke kan være. Shux og jeg, vi er sammen her. Jeg rifter. Ja, kom bare. Nice, vi er på jer. Ja. Dyk. Jeg har ikke rigtig så mange hårde tilbage. Jeg er kap. Jeg overvejer at gå på play igen. Okay, kan du ikke komme og droppe nogle match? Jo. Jeg går lige og dropper bare her. Jeg er match. Drop til Shux. Se zonen. Jeg har intet til at undgå fall med. Gede her på mig. Hvor fanden er du henne, Greg? Jeg kommer. Oppe. Hvis jeg havde noget splos, altså gutter, de var døde der. Bare kom frontzone. En eller anden, er der nogen, der har noget splos? Nej. I bare fuld bakken. Ja, jeg kommer, Greg. Han missede sin guldfisk. Død. Lækkert at se, Greg. Der kommer en til. Han hopper ind. Ja, han er. Han lige på mig. Kom op, Greg. Ja, men jeg er godt. Jeg har ikke fået min finish. Jo, det gør jeg. Han er blevet givet. Hvad? Bare ved. Skud her ned! Jeg føler lidt, det er bare en omgang solo-missioner, vi er i gang med her. Det er det vist også. Jeg drop den til! Som så har du hegn! Men jeg har ikke guldpil. Oh, fuck. Hvad er jeg her? Jeg mister min fucking guldpil. Kære. Jeg blev ved. Ja, nice. God bløft. Nok en her. Jeg blev lige af pun. Kan vi lande ned på mig? På mig. Yeah. Jeg er på mig på det her næ. På det her lære. Hello. Jeg har mistet min guldfisk. Ja, yeah, same. Nej, jeg har guldfisk. Nogen, der har en ekstra. Soms har du en ekstra. Ja, lækkert. Jeg er 6 shots. Jeg går på kæmpe place. Ja, Tom, lad os bare, vi er inde her. Jeg har til heal up. Jeg har bandy cannon. Somsa har rift. Ja, skal jeg rift? Jeg mistede min ballon. Nej. I må ikke blive kors på jeres ballon. Kom til mig, hvis vi skal rift. Jeg løber bare lidt rundt og kigger på kælde, så. Kig, hvor jeg er. Du bliver lige spleevet. Hey, du har en rift. 3 swift, hvis du ikke chiller. Ja. Vi kan rift. Ja, så kom her og rift. Pas på, at vi ikke bliver harpunet ud. Bare rift. Lækkert. Bare blive oppe. Vi kan lande på dem der. Ja, vi? Det er ikke. Nej. Bare drop. Jeg kan lande. Okay. Jeg tager den bare. Jeg har lige sat 3 highbounds, hvis I forstår. Giv mig min fucking guldfisk. Man. Og jeg mistede min guldfisk. Ham der, han tog lige sin guldfisk. Hvor er I henne af? Jeg er nede på low. Nej, jeg er helt nede. Hvem har bandigon? Jeg har. Har du charges? Ja, jeg har 4 charges. Jeg bliver klinget her, du. Men jeg ved ikke, hvor du er. Jeg har snart ikke flere match. Nej, skræk. Ja, jeg er med dig. 20 hvid. Han er så lav. Nok er ener. Han havde guldfisk og dynamit. Gud, de har guldfisk alle sammen. Jeg vinder heal off. Kan jeg prøve din bandigon? Ja, her. Jeg vinder heal off. Har I mange match? Jamen, jeg rifter. Nice. Drab det en her. Jeg bliver oppe. Jeg vinder heal off. Ja, jeg gør det. Jeg skal have mats. Nej, det misser ikke det der. Gede, jeg for dig. Næste. Jeg har ikke rigtig så mange mats. Nej, jeg kan ikke få en rift. Jeg har bokset en her. 20 hvid. Han er så lav her. Død. Jeg har en bandy cannon med, Greg. Jeg kan blive ved dig, og så bandy cannon med dig. Ja, jeg kom. Jeg er lige på dit lære. Ja. Jeg bliver spikket ned. Jeg har ingen mats. Han døde der. Fuck, det er til højre venstre, gutter. Greg, kom op. Du skal huske at komme op af. Jeg prøver. Ikke brug charges. Nej, jeg skal nok noget recharge. Jeg skal have mats. Byg for mig, som.
Jeg har bygget her. Kom op. Jeg kan ikke se vores zonen. Jeg går sydvest. Jeg render rundt ud i den her. Kom så, fik tag for. Samme som maybe bare går forbi. Vi er langt over. Vi skal ud over, maybe lidt op. Jeg har 3 charges i min bandy cannon. Væk, jeg må ikke tage tics, gå væk. Ja, du skal charge mig, eller bandy mig. Ja. Som så, du skal bare gå ud og dø. Ja, som så. Du kan bare droppe din bandy, fordi så Greg, du kan samle din bandy op igen. Jeg begynder bare. Der er en. Jeg fucking harpun. Kom her. Kom bare. Jeg er død. Bare brug din, og så dør jeg. Forhåbentlig snart. Få kill på ham, der er ikke nogen, der knockede ham. Du skal helt Greg. Jeg har 2 charges i min. Pop, slip. Lækkert! Let's go, gutter! Dumb it game! Hvor er vi gode? Det der, det bliver YouTube-game. Jeg ved ikke, hvor I tager. Ramme er hensjuks. Han sidder inde i rummet der. Jeg får nade til hende. Han er oppe! Han nader mig. Kære. Knock ham. Nej, lækkert. Jeg nader. Nej, ikke nade min boks. Hold min boks. Der er en på væggen her. Jeg pikker ikke så. 20 hvid. 20 hvid igen. Bokset. Knocket. En hvid igen. Kan vi ikke bare komme ind i drikkulvet? En hvid igen. Ej, det er fint. Han skal bare dø. Det er ret. Hvordan er han? Der bliver vi med ham. Boom. Bokset! 20 hvid! 20 hvid igen, død! Nej, jeg følger ham der, Siren. Er Siren hvid? En hvid! We don't know! I min boks! Fuld bokset! Ja. Død. Jeg ved, om han har den der guldfisk, den er så god! Han finisher. Det er finish. Skal jeg hjælp? Oh, han død. Nej, vi kan godt spille den her ud, altså. Ja. Vi har 2 reboots, og vi har 3 guldfiskere. Ja, jeg har 2 på mig. Der er en, der sidder og rebooter her. Ej, så hvad laver jeg? Nej. Han død. Nej, så slå. Hey, jeg kører på dem, der lige har rebootet. Hej, mor. Ja, ikke lige nu, mor. Det er faktisk meget lidt vigtigere, end at sige mig ikke til dig. Kan du ikke lige... Nok er en her. Nok er 2'er. Ej, skid. Jeg nok en. Hey, vi ikke bare kan ikke bare lige. Nej. Nej, vi har stadig tid. Vi har masser af tid. Vent, hvad? Shit. Nej, skid. Han ramte mig. Ja, jeg kommer. Ja, han finisher mig. Det er fint, bare sted. Bare ud og drikke mig sådan. Rikke mig, men. 200 bomb. Klip det samme. Ej, samme så. Jeg vil have toppen! Det er fint, bare ud.